nu. Så siger den et eller andet channel control tingling network full false. Okay, sådan der. Jeg er i gang. Hvad har du skrevet? Er nu FK? Skub ham i havet eller bur ham inde? What the fuck? Nå ja. Hej så YouTube! Og velkommen til. Hej Lasse. Jeg Hej. skal lige lukke med den. Zoomer helt ind på dit ansigt. Ej, det går for stærkt, Lasse. Nu går det for nice. Nu kan jeg slet ikke se dig. Åh, der var det. Ja. Fuck. Hvad er der? Gider bare ikke at lukke med den. Okay. En mine. Lasse, her. Den vil du gerne få. Kom. Men vi vil lave en Ticket Let's Play. Er det ikke rigtigt, Lasse? Jo, Hvorfor kan jeg ikke slå på dig? fordi der er AFK er slået fra. For ellers så vidste jeg, at det her det ville ske. Mm. Ja, der er også en gigantisk vulkan derovre. Og den lægger Lasse ved. Er det ikke rigtigt, Lasse? Jo, det gør jeg faktisk så alle andre steder. Jeg tror det er fordi der er vand, men jeg er ikke sikker. Hvad er der med dig og dit vand? Okay, bare Jamen. lidt for mig. Vi skal have noget træ først, så vi kan lave en pickaxe. Ja. For jeg aner ikke, hvor den der mine der, du snakker om, den er henne af. Men det gør jeg. Men den er ikke så stor alligevel, tror jeg ikke. Og som sædvanligt, det er mig, der har lavet serveren, og den er privat, og I kan ikke komme ind. Men der er en anden server, jeg kan svare whitelist på. Ja. Hvad fanden laver? Jeg tror, vi har nok 3 nu. Hvor mange stykker har du? 5. Jeg laver en crafting table. Så laver jeg nogle sticks. Okay. Sådan der. Bare giv mig 3. Eller sådan noget. Du får halvdelen. Hvor mange lavede du? Jeg lavede 12, og du får 6. Jeg laver lige en pickaxe. Og vi tager det her crafting table med, Ja, det tager vi. fordi så kan vi lave et sten pickaxe, når vi kommer derned. Oh, what the fuck? Hvad laver du? Øj, Nej, pis. Nej, fuck dig, Lasse. hvis du bare lige går over i den anden side. Hvorfor en side? Modsættelse. Okay. 3, Det 2, 1. Det Okay, kan man det ikke, skulle- Lasse. Okay, jeg kan simpelthen ikke det her. Nej, der er ikke cheat mode på. Nej. Prøv lige. Jeg har en idé. Gå over i den modsatte side af, hvor jeg står. Ja, det er sådan lidt umuligt, når det kun er en blok. Okay. Rigtig flot, Lasse. Okay. Jeg har en idé. Har jeg også. Hvor fuck er du? Jeg er TP'et til spawn. Hvad? Jeg var lige kommet op. Din idiot. Du skal hele vejen hen til der, når du er lige. Nej, jeg kunne bare TP til dig. Hvor er det? Men jeg kan ikke finde dig. Der. Kom nu. Har du fundet minen? Der var den. Der var den sgu. Nej, det Har var du bare fundet stået i jorden. Au. Jeg har kun 1 liv tilbage. Nå, det. Skal sidste gang. Jeg tror det er den her. Ja, det er den her. Kom, Lasse. Jeg har allerede lavet en indgang. T/TP. Var. Jeg var allerede. Jeg er så Lasse- næsten allerede død, bare lige så du ved det. Skyk. Lasse. Nej, jeg skal ikke skrive slash, der skal jeg bare skrive C. Og så skrive mine. OK. Så har jeg et lille mine waypoint hernede. Lille expert.
Jeg har lag spikes hele tiden. Fuck, der er stort lagspike. Okay, nu er det væk. Jeg tænker, hvis du samler materialer, så begynder jeg at samle byggematerialer. Ja. Og det første, jeg Det må skal samle... crafting table. Yes. Tak, Lasse. Jeg hugger lige noget sten, så jeg kan få en pickaxe. God idé. Men Jeg kan ja, ikke huske basalt bricks, hvis du lægger dem sådan ned, kan jeg så ikke. Nej, det var ikke sådan. Skal jeg ja, virkelig... det så jeg skal mine for noget. Og jeg er nybegynder til Minecraft. Nej, ikke til Minecraft, til Ticket. Nej, til Ticket. Åh, Yep. en lagspike her. Og Du skal finde noget jern og noget kobber indtil videre. ikke noget af det der røde noget og grønne noget. Jo, men det skal du bare bruge en jernpickaxe til at mine. Nå, Tror jeg vist. Og det hedder altså Safir og Ruby og Emerald. ja. Nu skaffer jeg også lige lidt sten. Fuck, et lagspike. Jeg laver lige en ovn. Hvad fanden er der galt, mand? Jeg lægger helt vildt lige nu. Det gør jeg også. For... Hvad sker der, hvis man smelter basalt brick? Det kan jeg faktisk ikke huske. Den er lige nede på 0 fps. Den er på Så får jeg- Så får man basalt. Så tror jeg, man kan lave et basalt brick ud af det. Hvis man bare skal få 4 stykker. Okay, jeg tror lige, vi vender tilbage. Lige om lidt. Lige om lidt, ja. Så er vi tilbage. Ja. Og du har fundet Og- min? Ja, nej. Det er kun en lille bitte plask. Hold da. Kan man komme ned. Hvad laver du? Skulle du ikke finde materialer? Jo, det er også mine. Byggematerialer. Kul. Åh! Det kan du ikke nakke, det kan du ikke nakke, det kan du ikke Det nakke. der! Nej, det der, det er kommer, det må du gerne se. Ja. Men du må ikke tage det der uran. Det kan vi bruge til at lave en Pickaxe. atomreaktor med. Og pickaxes. Nej, Kan man ikke? ikke uran. Er det urin? Nej, uran. Urin? Uran. Hvad for dig, det er urin? Du går altså lige forbi kul. Det ved jeg godt. Hvorfor vi egentlig ikke level for det? Det kom først i 1.4, og tjekket er ikke opdateret til 1.4 endnu. Så er der ikke level 10. Jo, man får bare ikke XP ved mine. Du skal jo ikke gå ind for min pickaxe er væk ud. Så jeg hugger lige med min sten eller lige præcis på 30 fps. Lige det jeg vil have. Ej, hvad er det nu? Det er bare basalt brick. Vulkaneva! Oh shit. Jeg vil stå oven i det. Hvad laver du? Vi skal jo den her Skal vej. mine udenom. Der
der mere kommer her i loftet? Kun et stykke, lol. Jeg håber ikke, det her kommer til at flyve ud. Det gør det sikkert. Sådan Ved du hvad der. jeg laver? Prøv at se, hvor dødt det er. Jeg laver bare en lille vej her udenom. Så. Ja, det er min vej, det her. Du vil godt til at finde noget iron. Hvorfor finder du snart det? Hvorfor er du hurtigere end mig? Fordi jeg bruger en stenpickaxe. Derfor. Jeg har wallhack, jeg kan se dit navn igennem muren. Ja, helt klart. Det kan jeg faktisk. It's night, it's night, it's night. Kom. Okay, nu gik den. Vi begynder at grave lidt nedad dernede. Men jeg skal bare lige op og have en ny pickaxe. Kan du godt lave en stenpickaxe til mig? Jo, Har du mere træ der? ja. Var vi egentlig allerede gravet langt ind? Hvad lag er vi egentlig på? Jeg har fundet jord. Nøj, har du fundet jord? Det var godt nok også spændende. Kan du godt lave flere fakler? Jo, Har jeg egentlig det der cheat mode på? Nej, det har jeg ikke. Jeg har set det der, hvordan man... du skal have receipt mode på. Det tror jeg også, jeg har. Optages. Receipt mode. Så kan man se, hvordan man laver tingene. Ja, Hvordan laver man en enchantment table? Hvordan laver man en bog? Skal man ikke bruge læder til det nu? jo. Eller det skal man vel ikke tjekke. Nå, det kan godt være, at det er blevet opdateret, det kan jeg ikke huske. Jeg kommer lige ned med nogle pickaxes. Jeg har 2 til svær. Har du noget til en te? Nej. Jeg hader gravel. Ja. Kan vi gøre sådan her? Men det kan vi ikke. Så skal jeg gøre sådan her. Leg spice. Psykopat lag lige der. Hvor meget kul har du? Jeg har 20 stykker. Fordi jeg har lige brugt alt mit på fakler. Iron! Det var simpelthen på tide. Hvor meget? I don't know. Men prøv at høre her. Stykker. Godt, det er nok til 2 pickaxes hver. Jeg Okay. prøver lige lidt videre. Men det første vi skal gøre, det er have fundet en hel masse materialer. Det er også det, jeg tænker at gøre. Hvorfor tager du ikke kover med? Der er det der hvide noget der. Okay, det er lidt klamt. Det er bare tin. Er det ikke godt? Det er fint at have jo. Jeg hugger det lige. Men det er ikke sådan helt psykopat sindssygt godt. Iron, hvis jeg kan hugge det. Det er sådan noget grønt noget. Det er uran. Igen. Det er mit iron. Mere iron. Mit iron! Jeg tror vi skal til at mine på det her lag i stedet for. Kom, lad os mine herudaf. Hvad lag er vi? 3, 31. 32. Hernede er vi altså på lag 31. Wow, jeg har fundet en cave. Hvad? Jeg har fundet en cave, sagde jeg jo. Jeg skal bare lige have gravet en gang ned for... nej. Det vil jeg ikke nok, fordi jeg har kun 1 liv tilbage. Det vil jeg gerne. Hvis det lag der holdt op med at lag. Hvor er de? Der er det der. Skal jeg få dem til at springe det der i luften, så der vi kan få det? Nej, du må ikke.
Sagde jo, jeg kun havde et livspoint tilbage. Flashback. Så lige den til. Det var fedt det der, du havde der. Kold, eller iron, hedder det. Erik, giv mig lige mine 2 pickaxes, tak. Jeg har altså ikke taget din pickaxe. Jeg tror altså, de blev sprunget i luften. Jeg har dem ikke. Hvad så? Hvad? Du er ikke sur nu, vel? Skal jeg lige se, hvor lang tid vi har filmet? Jeg glemte at starte min tur. Fuck. Hvorfor har du ikke mine pickaxes? Fordi de blev sprunget i luften af en creeper. Items, der ligger på gulvet, plejer ikke at blive sprunget i luften. Smidte du så alle dine items først, eller hvad? Nej, de ligger sgu da lige deroppe. Derp. Fuck. Hvorfor skal der altid komme et eller andet? Nu har jeg fundet dem, og nu har jeg også fundet alle mine andre ting. Okay, dudes, vi vender tilbage lige om lidt. Jeg skal lige, jeg skal lige, hvad det hedder, få nogle nye, optagelsesting der. Så vi ses lige om lidt. Sådan der. Så vi skulle Halløj, så tilbage i YouTube. Ja, vi fandt ud af en bedre idé. Det er det der, Skype, det trækker fucker meget. Og nu har vi valgt at tale over en Teamspeak server i stedet for. Ja. Så håber vi det er lidt bedre. Men ja, let's go. Nå, der er ikke noget for enden af den her mine. Men der er meget cool. Hey, kan du lave en jernpickaxe til mig? Jeg har en jernpickaxe til dig. Ej, hvor fint, lad os se. Jeg kan se dit navn, men jeg ved ikke, hvor du er. Altså, vent lige. Jeg har fundet noget. Det er sådan noget mega underligt handicappet noget. Her, hvad er det? Det er safirer, som du så meget har sagt, at du vil finde. Giv mig. Jeg fik kun en. Giv mig 3. Nej. Giv mig for 2 så. Nej, for så er der ikke nok til mig. Jo. Her har du en jernpickaxe. Vi har heller ikke brug for en safir pickaxe lige nu. Nej, det kan jeg godt se. Hvad Nå. så? Men Nu- kan man ikke Nu finde kan vi have materialer for the win. Når vi det er har det der. jernpickaxe. Prøv lige give mig det der. Alt det der, du fik der. Uran. Du kan ikke bruge det til noget som helst. Prøv at give mig det. 3 af dem. Det er ikke det, du tror, det er, Alexander. Hvad tror jeg så, det er? Du tror, at det her, det er emerald, ikke også? Jo. Det er det ikke. Det er uran. Ikke emerald, for man kan ikke lave pickaxes af emerald, kan man? Jo, man kan. I I tænker ticket det, kan du eller? godt. Jeg skal finde emerald. Kom, YouTube. Nu går vi ud og finder noget emerald. Så skaffer jeg basic materialer imens. Det er faktisk de der psykopatiske materialer. Forkert vej. Så ja. Men det er dejligt, vi ikke lægger. Ja, Og min FPS er lige præcis på 30. Er det ikke bare dejligt? Teamspeak, de trækker virkelig mindre, det gør. Det trækker ikke, tror jeg ikke. Det er helt utroligt. Det er næsten det, vi skal snakke på, når det er, vi spiller. Ja, det er det, fordi at det trækker ingenting, det gør ikke. Ja. Du. Ej, hallo, jeg magter ikke gravel. Men seriøst. Det er så nederen. Så lave en skovl.
Jeg gider ikke til det. Det tager så meget tid. Har du mad? Nej. Shit. Når det bliver dag, så skal vi bare op og så... Åh! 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 Sig nu bare, hvad du har fundet. Jeg i ved stedet ikke, for os. jeg ved ikke, hvad det hedder. Hvad Og ligner det? jeg har fundet det der blå noget der. Eller lilla. Dia! Nej, det er ikke dia. Tror jeg ikke. Det er lag. Fuck, der er meget tingling her. Jeg kommer altså lige ned til dig. Nej, nej, jeg graver det hurtigt så. Jeg vil bare se, hvad det er, du har fundet. Jan Pegas. Jan Pegas. Nå, du har garanteret fået en kop af lensdust. Nej, det tror jeg ikke. Jeg ved ikke. Hvad for en vej gik du for at komme derned? Ikke nogen Spørg vej. bare. Nej, du må ikke. Bliv væk. Jeg har fundet en spite-koppe-tingeling. Man kan... Sådan en spider-tingeling spawner. Og det minder mig om Minecraft. Oh my god, hvor fanden er du henne? Nej, det har jeg ikke. Jeg skal komme. Du må Fuck. ikke indvende mig og tage alle mine ting. Jeg fandt sådan noget her. Det gør jeg heller ikke. Jeg nakker bare det, der er hernede. Okay, prøv at se, hvad jeg fandt. Jeg fandt det her. Prøv lige at vente og kigge. Og det her. Det er... Oh shit. Og det her. Nå, hvad skal Bare giv mig det igen. Åh nej, 4 af de... Alec, 4 af de der stykker, de er mine. Vi deler det jo bare. Ja, ja. Fuck, Og det der Nikolaj, det var dit i øvrigt. Skal vi også snakke det her? Vi kan ikke rigtig bruge Nikolaj til så meget, men det er godt, hvis man har en energy condenser. Okay, så skal vi have sådan noget. Det skal vi Hvordan bare laver finde. man en energy condenser? Ikke sig det, ikke sig det, ikke sig det. Redstone. Nej, Hvorfor får vi ikke XP af redstone? fordi det her, det er ikke Minecraft 1,4,6. Jeg har fundet Eller det. 1,4,7, eller 1,5, eller 1,5. Lava. Lapis! Pis. Lapis, det er faktisk også godt at have, hvis man skal bygge quarries. Er det? Hvorfor? Iron. Jeg ved det Endnu godt. mere iron. Nom. Og der var en, der er godt af det. Godt med stykker. Lækkert. Jeg stopper det. Wow! Jeg har lige Lava. stoppet det. Så du skal nok væk. Okay, jeg kunne nær have været død der. Det er sådan et meget farligt sted at gå rundt det her, du ved det. Der er også ovenpå. Oh shit! Og vi er så også nede i lag 14, eller ikke bare lige. Hvorfor skal det lagge igen? Mit det lægger ikke. Nu skal du så også tænke på, at jeg filmer, Lasse. Nu skal du så også lige tænke på, at jeg har en dårligere computer, end du har. Der har et eller andet med det lava der. Væk med lava. Jeg skal bare væk herfra. Sig, hvis der er mere lava. Jeg prøver til at komme væk. Alec, væk. Hvor skal han? Jamen Alec, der ligger lava lige heroppe. Okay. Vi har fundet en mineraft. Vi har fundet en ravine. Okay, det er fint. Men jeg kommer lige med. Vi skal... Så er vi sgu tilbage igen. Jeg er bare lige... fedt. Nice. Det var det, jeg sagde. Lavaen er lidt fucked. Nej! Jeg tror så snart, vi skal lave en chest, for jeg er bange for at ryge ned i lava. Ja, det er jeg sgu da. Au. Nej. Hvorfor sagde du ikke, at vi skulle give det til dig? Det skete bare inde. Du havde næsten alle safirerne på dig. Hvad gør Safir? Vi kan lave pickaxes af dem. De er bedre end jern. Nå, fat modet. Jeg har stadigvæk selv mange materialer endnu.
Jeg skal bare have en pickaxe, og det er med det samme, Lasse. Om så det er lort eller godt. Jeg skal bare have en jernpickaxe. Men sådan en kan jeg desværre ikke skaffe dig. Jo, det kan du vist godt. Nej, Jo. nej. Hvornår selv? Tak. Må selv. Der er jern lige her, din ged. Nå, det vidste jeg godt. Du har også jern på dig. Men jeg har... Vi laver bare et lille setup her nu. Ja, det er jo slet ikke fordi du kan lave en hvad nu det hedder, en pickaxe, når du har 6 pickaxes, vel? Nej, eller 6 iron, vel? Slet ikke derfor, vel? Eller, Nej, men nu har jeg ligesom ikke noget crafting table, vel? Tænk lidt over den. eller måske snart 2 stacks Nikolite, eller hvad fuck? Eller 2 uranium. Eller 4 saphø, eller hvad fuck? Sapir. Du kan bare ikke finde ud af at udtale det. Her, kom. Ja! Ja. Ja! Hvor er det henne? Fuck, det er en fin mine. Jeg synes faktisk, vi skal bo hernede. Jeg ved ikke. Synes du, vi skal bo hernede? Ja, har du noget træ på dig? Nej, Det. jeg har slet ikke mere. Jo, jeg har 2 lille bitte små stykker. Men dem skal jeg lave sticks i. Okay. Nice. Jeg hugger bare noget af det der træ, der er her rundt omkring. Jeg har Yes. 3 stykker. Jeg er snart ved at Nå, have... fakler. Jeg er snart ved at have rapet hele den her mine for materialer. Okay, jeg er så faktisk lidt Nej, jeg er bange, fordi der kommer et skelet. Diamond! Seriøst? Ja. Jeg troede lige, det var noget andet. Hvor mange? Mange. Fuck, det er lækker, når jeg hugger det. Hvor mange? Det ved jeg jo ikke. Jeg er bare i gang med at hugge det. Lad nu være med at hugge det. Hvor er du nederen, Lasse? Du var jo så langsom om det. Det er sgu da fordi, jeg er lækker. Så tager du det jo bare. Du tager bare alt. Du sagde det jo selv, vi deler det. Lugter røven, Lasse. Jeg måtte få en skid af dig. Jeg måtte ikke engang få en pickaxe af dig. Det var kun fordi, jeg sagde, der var noget der, så gik du hen og tog det. Lol, så disconnected du bare. Nej, det er fordi, jeg lægger. Så tilbage. Wow, min FPS er højere, jeg lægger overhovedet ikke. Det er godt. Okay, nu skal vi have lavet en energy condenser. Okay, vi skal bruge Har du mere kul? vi skal bruge 4 stykker obsidian og 4 stykker diamond til at kan lave en energy condenser nu. Har du Hvor meget allerede brugt det? Har du allerede brugt det der diamond vi fandt? Vi har 2 diamonds, så vi mangler kun 2 igen. Skal vi finde 2 diamonds? Ja. Okay, jeg begynder at skaffe os lidt obsidian. Nå, vent lige, hvad var det? Vi skulle også lave den der chest der. Den har jeg lavet. Hvorhenne? Den har jeg på mig. Prøv at sætte den der for satan herovre. Nej, for vi kan ikke bruge den som skid. Ikke endnu i hvert fald. Er det ikke sådan der, hvor man kan sætte en ting ind, og så laver den mere af det, eller sådan noget? Nej, det er en energy condenser, vi skal lave. Ja. Hvad gør den der så? Den her, det kan man vist reparere værktøj med. Jeg ved bare ikke, hvordan man gør. Hvorfor fuck laver vi den så? Fat det nu, vi skal bruge den til at lave en energy condenser med. Nå. Så vi smider den bare ud bagefter, eller hvad? Hvad? Skal vi så bare smide den ud bagefter? Okay, Nej, jeg går bare på jagt. den her skal vi bruge i craftingen. Det ved jeg godt. Ja. Jeg har faktisk fundet ud af, at vi skal bruge 3 diamonds, for vi skal bruge en til at jeg kan få obsidian med. Flot, Lasse. Rigtig Vi kunne selvfølgelig også bare gøre noget lidt lettere. Vi kunne sige block breaker. Hvordan laver man sådan en? Den er ret let. Sådan en laver vi sgu.
stedet for? Har vi noget træ? Ja, jeg har noget træ. Jeg laver lige en blockbreaker til os, det gør det lidt lettere. Skubber du til mig? Og vi har faktisk meget kul. Nå, okay, jeg går ud og finder noget diamantus. Ja, vi skal bruge en iron pickaxe til. Jeg tror, jeg har fundet noget. Ej, det var ikke det. Sådan der, så skal vi lave en piste. Men fanden er det nu, man laver en piste? Jeg lagde 9. Det er der, hvor der er mest. Det er sådan der. Jern i midten. Så skal vi bruge redstone. Jeg har fundet et eller andet grønt. Ja. Ja, det var his mor. I think. Ja. Vi bliver nødt til at stoppe noget YouTube. Fordi jeg skal have frokost, og så skal jeg hjem til en ven bagefter. Men altså, ja. Pins. Jeg laver lige hurtigt en blockbreaker til dig. Kan vi ikke lige nå at finde noget diger, måske? Så skal du godt nok skynde dig. Skynd dig. Yes. Du er FK. Lasse. Værsgo. Ja, hvad? Hvad laver du? Jeg har lavet en blockbreaker og et lever og alt det der, vi skal bruge. Og det har jeg smidt i kisten, så jeg logger nu. Men jeg vil finde et diger. Jeg har fundet det. Du vil hvad? Jeg har fundet diger. Okay, jeg holder serveren åben, indtil jeg kører. Okay. Så filmer jeg bare lidt imens. Ja, jeg logger. Ses. Ja, vi ses. User disconnected from your channel. Disconnected from your channel. Så ja. Åh. Uranus. Men ja. Så er det jo bare dig og mig. La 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 la. Okay. Men det bliver nok ikke sådan en god episode, på grund af at jeg lige fik det der lag spikes, men nu har jeg fundet det rigtige setting, så det går nok til næste gang. Men jeg tror også snart, vi skal til at stoppe, så jeg tror lige, jeg miner lidt mere. Fordi det tager lang tid at redigere. Det er skvappy. Kvappy. Rigtig kvappy. Jeg går på nogle tiger. Der bliver det væk der. Og bedrock. Bed. Så ja der. Jeg tror måske den her vej. Skal vi se, hvad lader vi i? Vi lader 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 50, 20, 45, 57 millioner, 25, 30, 10, 11, 1000. Ej, det er dødt. Virkelig dødt. Ej, jeg ved hvad jeg skal, når jeg er færdig med den her video her. Så vil jeg nok sætte mig til at lave noget. Min stil. Lidt af min stil. Som skal afleveres i morgen. Og så kan jeg lave den færdig i aften nok. Og så vil jeg lade den uploade lidt. Nej, jeg ved ikke hvad jeg vil gøre. Jeg vil i hvert fald lave det i min stil, så ved jeg ikke om jeg uploader den. Jeg uploader den nok mens jeg er i skole nu, for jeg skal også til frisør, så når jeg kommer hjem, så kommer jeg hjem og læser, så kan det være, det kommer en lille vlog. Altså,
Mega i hvert fald, jeg skal... Mhm. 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 Energi kom om energi. No. No. Didi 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 didi. Da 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 da. Hvorfor kan jeg ikke åbne chesten? La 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 la. Jeg åbner chesten. Lockbreaker. Nej. Jeg ved ikke, hvad vi skal lave. Hvis jeg har en sticks, jeg har råd til sticks. Så ville det da også bare være dejligt. Jeg tror, jeg ved, hvad jeg vil lave. Da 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 dam. Da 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 dam. Da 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 dam. Da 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 dam. Nå vel. Selvfølgelig har man ikke nogen pickaxe. Okay, de har valgt et bobber. Sådan der. Nå, ja, okay. Men det var nok for den her gang, så vi ses, YouTube. Farvel, farvel.